Ja, bra. Jäklar. Nu är vi nära. Nu är vi lågt. Vòng vẽ. Det är så brukar det vara. Det är så brukar det vara. Nu slår vi. Down. Han bara sätter på sig ut eller. Det är det som är. Mine damer og herrer, velkommen til Grækenland Kavalas. Klokken er her 5 minutter over 4:30. Når kaptajnen har slukket skiltet med sikkerhedsbæltet, må I rejse jer. Indtil da bedes I beholde sikkerhedsbæltet fastspændt, beholde stoleryggen og bordet opslået, holde bagagehylderne lukkede, samt lade håndbagagen forblive på sin plads. Mobiltelefoner må tændes, når skiltet med sikkerhedsbæltet er slukket. Tobaksrygning er først tilladt, når I befinder jer i et rygeområde. Kaptajnen og besætning håber, I har haft en behagelig flyrejse med Apollo og SAS. Vi siger tak for denne gang og på gensyn, og ønsker jer alle sammen en rigtig god ferie. Vad är det faktiskt då?